Hej YouTube, i dag der sidder jeg inde på Universe Prison, og jeg synes jeg simpelthen ikke skal spille på den her server. Jeg var startfinde på den her server sammen med min ven, og vi byggede, og vi gjorde alt hvad vi kunne, men hvis du ikke gør præcis som de siger, også selvom de gør det og sådan noget, de de er helt væk nogle gange, på grund af at sådan at du gør en hel masse, men så er der nogen, som ikke gør en skid, de bliver der, og så er der sådan nogle andre, som bare bliver fyret, og det er sådan lidt, bare lad være med at spille han, de fyrer folk, sviner dem til og sådan noget, det er ikke fedt. Jeg vil helst ikke svine dem så meget til, jeg vil bare sige, at det er jeres eget valg, hvis I begynder at spille han. Det er det eneste, jeg vil sige. Ses YouTube. Hej hej.